Halløjsa og velkommen til en ny video. Denne gang er det Magic Orbs til PlayStation 3. Og hvad er Magic Orbs? Det er en arcade-titel. Og det er en, hvad skal man kalde det, en moderne udgave af Arkanoid. Lad os prøve at spille. Og når man først kommer i gang med det her spil, så er det faktisk, faktisk meget sjovt. Og egentlig okay i styringen også. Og den der skulle jeg lige have haft, så kunne jeg få lidt liv. Og som man kan se, så er der jo mange af de samme ting, som der også er i Arkanoid. Altså, der er multiball, der er... Her er der så nogle kugler. Det er jo altid godt. Men ja, det gælder jo om at få alt væk, ligesom det gør i for eksempel Arkanoid eller Crackout og hvad de her de forskellige. Ikke det mest actionfyldte spil, det kan man ikke sige, men der er alligevel et eller andet over det. Det var ikke din bedste at få den der, men ja. Ah, den er så dum, den der. Og så skal vi have den der, så er vi færdige med den her level. Det bliver selvfølgelig sværere, jo længere man kommer hen. Sådan skal det jo selvfølgelig være i de her spil også. Lad os se, hvad der er den der. Sådan. Lidt med en større bold her. Større bold. Ej, den nåede altså ikke, den der. Kan ikke lige huske, hvordan den gør, men det kan vi lige se. Jo, den sørger for, at det blæser. Det var sådan, det var, ja. Ja, kom så, kom så. Man er vist kun lige den der over. Sådan. Og så har vi den der, og så er levelen færdig. Sådan er. Den der skal vi ikke røre ved, så dør vi. Oh.
Ej, det var ikke den. Åh, den er lidt træls, den er. Sådan her. Lad os se. Om vi ikke snart er ude af den her også. Den fik vi ikke. Sådan. Så er levelet slut. Sådan. Vi nåede lige at fange den. Det er faktisk rimelig flot, det her rammer slet ingenting her. Det er faktisk ret flot. Ah. Men som sagt, styringen er faktisk rigtig god. Selvom man kan sige, i forhold til det gamle Argonaut, der skulle man jo have en spinner, for at det virkelig, virkelig var godt, men det virker faktisk. Ja, det var ikke meget, man ramte der, men okay. Så. Yes, fik vi den. Så har vi levelen der. Sådan. Og vi er klar til at fortsætte. Ej, jo. Det kan komme lidt for tæt på os. Og det var så det, der gør noget. Den er jo fantastisk, den der. Den retter lige igennem det hele.
kom så, kom så. Og så har vi den, og så kommer vi igennem det her level også. Og så tror jeg lige, vi tager den her bonus level også. Og det var så ikke så godt. Nej, vi tager lige en mere, og så er vi så stopper vi for denne gang. Der er ikke så meget at se, men som jeg siger, et meget hyggeligt spil. Men lad os lige prøve at se, om vi kan tage den her med også. En lidt alternativ måde selvfølgelig at lave et, som jeg siger, et Arkanoid spil på. Ja, vi prøver lige at se, om vi kan få den her med også. Og helst uden at ramme den der i hvert fald. Ej, nå, ja. Det kan være, jeg alligevel dør, inden jeg bliver færdig her. Sådan her. Så har vi da i hvert fald lige noget, der kan være en der, hvis det går galt igen. Ja, lad os tage den der. Sådan der. Den der skulle jeg gerne undgå, det er den der får bolden til at være helt på mig til. Sådan. Så klarer vi også det. Men det var alt for den her gang. Magic Orb. Dejligt lille spil, hvis man lige skal have lidt minutter eller en halv time til at gå. Som jeg siger, det er jo lidt Arkanoid stil, og det var altid godt. Men jeg vil sige, det var alt for mig den her gang, og som altid, så smider jeg snart en video op igen. Hej hej.